Hej, velkommen til Fiseriks Blog. Vi tog i byen den 6. april for at lave en Lyd Special. Vi tog afsted for at finde ud af, om drengene på Lyd egentlig har så meget star potential, som vi går rundt og siger. Fordi vi laver lidt lyd. Anne-Louise? Ja? Hvad er dine forventninger til aftenens koncert? Jeg forventer, at det bliver uovertruffent og overdådigt. Jeg håber, at der kommer live surfing. Anne-Louise, nu skal vi snart ind og snakke med din kæreste. Hvordan og hvorledes synes du, at det er, at han går på læbebar så meget? Jeg synes, det er svært, fordi jeg ved godt, at han er tiltrukket af mange piger, også grimme piger. Og det kan godt være svært at leve op til hans forventninger. Er du også synes du er en grim pige? Jeg er ikke en grim pige. Anne-Louise? Er du en narfisse? Er det dig, du skal også sange til? Hold jer sammen. Hvad er din holdning til Lyd-koncerten? Lige nu er sådan stille og roligt, men jeg tror, det bliver mega fedt. Det sådan, Kan du lide Lyd? fint nok, men jeg tror, jeg ved sgu ikke Fiseriks Blog bedre. Jeg står her med Lyds største fan. Hvor så hvor skal vi slå til eller hvad? Skal du have tøj, skal du have? Kom an, mand! Fucking timer! Hvad mener I er den mest talentfulde i Lyd? Altså, jeg er klar på Moss. Jeg er team Moss her. Nu er det sådan, at Harding han har fået flest views. Tænker vi bare sådan, hvad er jeres forventninger til koncerten? Hold kæft, altså... Jeg synes, deres navn siger det. Det er tøj, jeg har på nu. Når jeg er færdig med den Lyd-koncert, ikke? Jeg har ikke noget tøj. Jeg tror, alle græder. Det er en hjemløs. Er du bøsse? Vi laver. Okay. Hvad synes du om aftenens koncert? Fordi vi laver lidt lyd. Vi vil spørge med det samme. Lyd. Vi er her for at finde ud af min star potential. Det første spørgsmål det er selvfølgelig. Vi har hørt Roskilde Festival. Vi ved Kendrick kommer, men vi har hørt, at I skal erstatte ham. Er det rigtigt? Ja. Det er ikke annonceret endnu. Det er ikke annonceret endnu. Men vi er der. Det er down low. Det er et meget ledende spørgsmål. Altså, det er selvfølgelig. vi ved I lige så godt som os, at det er noget Roskilde Festival, og hvad kan man sige, artisterne de holder hemmeligt indtil Okay. meget kort. Okay, nyt spørgsmål. Vi snakker ikke mere om. Okay, vi har hørt rygter. A$AP Rocky kommer og gæstoptræder i aften. Er det okay? Er det bekræftet eller afkræftet? Kan det eller afkræftet? Så længe de opvarmer, så er det lige meget. Men er det bekræftet eller afkræftet? Kommer A$AP? Altså, vi ved det Unknown Han Project. spiller ovenpå, han spiller ikke nedenunder. Hvor langt er villige til at gå for at blive store? Virkelig store? Jeg vil sælge min krop, det vil jeg sgu. Okay. Hvem vil du helst sulte pik på som kendt? Hvem vil du sulte pik på? Snakker vi Thomas Blackman? Hvem skal det være? Det skal være en stor en. Amin Jensen. Det er fandme svært. Jeg tror, Kina Helle Thorning, hun er fandme. Du vil sulte pik på Helle Thorning for at blive kendt? Prøv at spørge jeres små søskende, om de kender numse alle steder. Deres mødre. Okay. Prøv at spørge, om de kender Søren Borg. I er allerede legender. Hvad er største inspiration? Hvordan er det blevet så store? Hvor er inspiration fra? Det vil vi gerne vide. Det er fandme et svært spørgsmål. Fra Gud. Jeg tror, det ligger hen i vores barndom og vores opvækst. Jeg tror, noget kommer indenfra. Det er ikke noget, du finder andre steder. Jamen, det var vi kommer simpelthen direkte fra Gud. Det er en medfødt gave, altså. Det er
Der er ikke der ligesom os. Man kan ikke lære lyd. Altså, man kan ikke studere lyd. Det er noget, man har, eller så har man det ikke. Harding, specielt til Harding, fordi vi har jo snakket med Anne-Louise, din kæreste. Ja. Og vi vil gerne have at vide, hvordan det føles at være din kæreste utro ved at være så meget på læbebar, for ligesom at lave research. Jamen, altså, sådan som jeg har forstået det, så har hun ikke noget problem med det, så længe de ikke tænder på mig. Nej, lige præcis. Så jeg har frit slag. Så har vi jo mand bag, Jonas Risvig. Ham har vi med også nu. Jonas, hvad vil du gøre for at crash scenen og give et sindssygt show? Jeg tror ikke, Risvig han har nogen decideret plan. Jeg tror, Risvig han lever sit liv, som han plejer. Jeg tror, det er rigeligt. Hvem af drengene her har størst talent? Umiddelbart. Du er produceren. Du er Lille Dr. Dre. Du er Lille Dr. Timberland, ikke altså? Jeg vil sige, de kan alle sammen være deres ting, ikke? Ja. Vi er inden for alle genrer. Man kan sige, inden for reggae-genren har vi Sean Paul, som er klart en vinder. Vi har noget herovre inden for gangsterrappen. Inden for klubscenen har vi to eminente kunstnere. Mangler bare den tredje. Men man kan sige, det skal jo stadigvæk ikke være en hemmelighed, at vi har over foråret et par store signinger, som vi nu har brugt 2 år på at få i hus. Ja. Og man kan jo sige... Er det ASAP? Fordi vi har hørt, at han kommer og spiller som warm-up. Det er ikke ASAP. Jeg spiller op på. Det er den eneste dreng, der kan klæde sig i Bordeaux, mens alle andre de klæder sig i sort. Så det er Kendrick. Men ærligt talt. Vi har drengene. Hvem har størst talent? Jeg skal have et svar, ja eller nej. Er drengene her? Ikke, jeg skal have et navn. Er drengene her? Og du må gerne sige dig selv. Vi tager YouTube. Hvem har flest views på YouTube i 10 år? Vi skal til den. Hvem har flest views i 10 år? Views, Hvad er den nye Gangnam Style for Lede Lyd? Vi har Harding i en feature med Fizz og X. Hvad synes I om aftens koncert? Altså, jeg er jo helt euforisk efter den her oplevelse. Det er som om, at hvis jeg går ud og begår selvmord nu, så slutter jeg på sådan. Har Lede Lyd star potential? Svaret er ja. Fedt. Har Lede Lyd star potential? Fuck it. Ja! Hej folkens. Vi var som sagt derinde, og vi fandt ud af, at Lede Lyd er nogle arrogante svin. De er ikke lige så kønne som os heller. De har ikke flere likes, som vi har på Facebook. Men altså, hvad er konklusionen af det? 6 ud af 6. De har star potential. Det har de. De skal nok nå et stykke vej. Selvom det måske ikke er flere likes på Facebook. Last time on a college remix, now I'm on the original version. Can't never count me out, y'all better count me in. Got 20 bank accounts, accountants count me